Basketligaen på Fancy præsenteres i samarbejde med NordicBasketball.com. Lad os så få så spillet i gang. Den får JJ. Han tipper den i hvert fald. Den rammer Brandon Tab og går ud til Anders. Nordflit med fart. Sebastian Aarhus i hjørnet. Von Screen Lavery til videre til Brandon Tab. Tilbage til Aarhus. Den kan han godt skyde. Det gør han også. Så kommer der tempo, Randolph. Kan han finde JJ derinde? Det kan lykkes ikke. Enevolds med fin forsvar. JJ dunker den i. Så mangler han. Randolphs taber. Turnover. Der var turnover. Og så får vi nok et skrald af Brandon Tab. Men han har også bolden meget. Aflevering ind til JJ. Fint blok af Jakob Enevold. Det er sjældent, man bliver JJ til Reggie i posten. Har lidt størrelsesfordel der. Ej, og så brænder han. Men JJ tager rebound, der dunker den over Winston. Kunne vi ikke kalde det en aflevering? Lidt. Pikert. Chris Nielsen med en lang toer. Brænder. Reggie med rebound. Tager den stærkt op og scorer. Får en fejl. Greening af Baru. Bliver dækket godt af Plantin her. Ned til Baru, ind til Reggie, der dunker 2 point i hot, får en fejl! Sidney Umut er så... Jakob Enevold driver baseline, det er godt stået. Oscar Jørgensen rammer. Han er altså også en gus med noget skytte. Ja, det er han. Det er gjort. Ja, det er sådan en, der er træls. Øj, og så får vi et blok af Reggie i den anden ende! Hvis han så laver samme nummer nu, så er Svendborg i problemer. Ja. Han har allerede 2. Det er godt stor. Lagt i, det der! Hvor er det stærkt lagt i. Supergodt forsvar. Ja. Det er simpelthen Brave, ikke kigge ud og kigge god over. God aflevering af Aarhus. Leverity 2, ikke? Tilbage med det samme. Nordflik, god aflevering til Umut. Der rammer en træer. Enevold bliver ikke fejlet. Enevold lige ved at få den. Det ender med Fenton Bradley Jr. ind til Brantley Bynum. Igennem kontakten. 2 point af Brantley Bynum! Fanger den lige præcis i hjørnet. Enevold bakker JJ ind. Godt move. Gode hænder af Chris Nielsen. Ej, det er træls, det der som stor mand. Randolph stjæler den. Spin move. Brænder. Fenton Bradley Jr. tipper den i. 4 points forspring til Randers. 44-40. Løber hele vejen rundt. Dækker Leverity og Åri. Så er der en eller anden fri. Det er Baru. Og han dunker 2 point i. Den her gang kom han op over ringhøjde, Daniel. Det gør han. Og leverer den op til Randolph. Tager den til kurven. Og scorer 2 point. Han har altså lyst til at gøre det selv lige nu. Hvad er der sket? Svendborg beholder bolden. Aarhus. Godt move af Aarhus. Godt lagt i af Aarhus. Så stærkt lagt i det der. Lykkes ikke rigtigt. Og Oscar Jørgensen leder efter Enevold. Finder ham ikke. Finder i stedet for Mutti i hjørnet. Wow, driver helt forbi JJ. Og igennem Baru og scorer 2 point. Fint angreb. JJ på toppen. Tilbage til Randolph. Reggie Kisunlal skyder og scorer. Prøver. Ej, jeg troede, han skulle holde ind til Enevold der. Det gjorde han ikke. Og Oscar Jørgensen med en dyb træer. JJ løber ned. Poster Nordfleet op. Der er noget af et mismatch der. Den ser de ikke. Tyree Gatright i stedet for på toppen. 3 point. Tyree Gatright. Ben Randolph. Afleverer til JJ. 2 point. JJ. Air France. Med et alley på den her. Afleverer til Kløgte Tories. Ben Tab. Fri hjørnet. Udligning. 87-87. Men en tab. Oscar Jørgensen. Lige ved og næsten. Nordfleet. Tab. Ej, har lige ramt en derfra. Rundt. Og rammer den igen. Svendborg op med 3. Og timer. Men det bliver vist taget som en ulovlig screening. Oj, det er godt move. Oj, det er lækkert. Brandon Randolph. Ham, der skal føre det hele vejen ned for Randers i dag. JJ sender den ikke. Gør det i anden omgang. Og han rammer den. Det er heldigt for Svendborg, det der. Ej, det, er det må jeg sige. Aarhus til Plantin. Skal han svare på tiltale? Det gør han da selvfølgelig. Svendborg op med en. Gå til JJ. Det bliver en step back. Han søger fejlen. Reggie får bolden. Og dunker 2 point i. Randers op med en. Finder Nordfleet. Det er toer. Han brænder. Og Randers vinder. 101-100. Randers.